Her skal du høre lidt om isolering af indvendige vægge. Og så kan man jo starte med at spørge sig selv, hvorfor skal man egentlig isolere en indvendig væg? Der er jo ikke koldt ude på den anden side af sådan en væg. Nej, men der kan altså godt være noget støj om på den anden side, som du måske ikke er interesseret i at have inde ved fjernsynet, eller hvad ved jeg. Og så er det altså udelukkende det, man tænker på, når man isolerer indvendige vægge. Altså reduktion af støj. Og her har jeg noget Isovere, som jeg vil lægge ind i de her vægge. Og du skal bruge, den ser farlig ud, det er en isolationskniv, den er ikke særlig dyr, og den er utrolig effektiv til sådan noget her. Og så skal du bruge en maske, fordi de her små fibre, der kan komme ud af det her, dem vil vi ikke have ned i lungerne. De her bats, de er 90 cm på den lange led. Og de mellemrum, jeg har her, er jo altså 45. Så hvis jeg deler dem over på midten, så får jeg så lidt spild som overhovedet muligt ud af det her. Når man monterer de her stolper, så er det en kæmpestor fordel, at man vender dem alle sammen den samme vej. Fordi så er hullet jo altid det samme, når man skal lægge sit isolation på plads. Det er et stykke arbejde, som du helt sikkert vil opleve, går rigtig stærkt. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er, hvis du isolerer opad, så skal du have beskyttelsesbriller på, for de her små fibre, de gør altså rigtig meget skade at få i øjnene. Men vi skal bare derudad. Så kom jeg i mål med opgaven. Det er vigtigt, at de her bats de ikke bliver presset, så når du skærer dem ud, så skal de jo altså passe til de huller, du har. Og hov, så er den jo fikset.